Kok TV præsenteres i samarbejde med Kokken og Jomfruen. Det bliver bare 2 point til Kok. Og så kører vi hjem igen, efter vi har spist den. Forhåbentlig noget godt mad op i Skanderborg fældet. Og så, ja, så vil Andreas så ikke vise sig hjemme i huset i 14 dage, og det må han jo så bare leve med. Sådan er det. Bare vi vinder, så er jeg sådan set lige glad med resten, fordi vi tager det op for at hente 2 point. Og så, ja, når vi har 2 point, så kan vi bagefter se på dem, hvordan så det ud. Men det vigtigste er, at vi får 2 point. Ja, så er det fint, hvis han har en redning eller 2, men så går det også nok. Han er ham, og jeg er mig, og han skal gøre det, han synes, der er fedt. Og hvis han synes, det er fedt at spille håndbold, og det, så skal han da give den gas. Og hvis han ikke har syntes, det var fedt, jamen, så havde han bare gjort noget andet. Men jeg synes, det er sjovt at have det med sine børn, og det er så... Nej, jeg bakker ham op i det, han gerne vil, og hjælper ham med det, jeg kan hjælpe ham med, og så... Hjælper jeg ham ikke på lørdag i Skanderborg, der må jeg bare sige, der må han klare sig selv med Skanderborg. Det er det hold, han spiller for, og nu er det det.